I dag vil jeg bevise, at dette er sandt for en afstand fra et punkt til en linje. Og når givet, at vores linjens ligning er ax plus by plus c er lige 0, og vores normalvektor på vores linje L er a over b. Jeg har forskellige punkter. Jeg har en q. Det har koordinatsættet x1 og y1. Og så har jeg taget et koordinatpunkt P0 på linjen, som er x0 og y0. Yes. Og så jeg siger, at positionen for P0 og Q på NL er det samme som længden fra QLQ. Hans? Hvad er det egentlig, du leder efter så helt præcist? Jeg leder efter afstanden fra punkt til linje. Er det så fra QL til Q? Eller Q til QL? Eller det samme? Det er det samme, tror jeg. Fra NL? Nej, fra Q til L. Til Q. Ja, til QL, mener jeg så. Det er klart. Q til QL. Godt. Her har jeg frem til, at P0 Q på vektoren 0, NL og længden af det bliver til længden af P0Q, vektor P0Q prikket sammen med vektor NL over, divideret med længden af NL, vektor NL. Og jeg starter nu med at skrive det her op, og før kom jeg til at nævne, at det øverste heroppe, det var en længde, og det er det selvfølgelig ikke, det er en numerisk værdi, men det nede der er stadig en længde. Og vi skal og det kan så også skrives som AB, ikke? Okay. Over hvad det? Og det her, det kan skrives sådan her. Og AN plus BN. Det er Pythagoras. Hans? Skal der ikke stadig være noget mere værditegn over i tælleren? Der. Jo, det skal der. Det er rigtigt. Tak, Hans. Det er ekstra point, det der. Yes! Og hvad? Ja, det er ret sejt. Og det kan vi så skrive som... yes, og jeg starter så med at prikke det her ud. Og det bliver... Det skal være... Er det ikke omvendt med x0 og x1? Jo, det er rigtig ondt. Det er godt, du er her, altså. Jeg blev lige lidt tvunget. Ja, det er rigtigt. Og er nogle fine, altså. Og det er stadig. Og ja, N plus B i N. Og det her år, det ganges ud. Og det bliver 1 plus b y 1 plus parentes start minus a x0 minus b y 0. Og det er rigtig sjovt, fordi at det her udvidet herovre er form for c. Og hvis vi så, og der er selvfølgelig stadig de og det her, det giver til sammen det sådan her. Ja. C over 2 plus B N
Hermed er det her bevist. Giv mig 1,2 og en mikrofon. Chanel svøbt om i fjæs som en autonom. Vi